Oplev den 13. internationale sandskulpturfestival i Sønderby. Årets tema er dinosaurerne, de gigantiske kæmper og andre forhistoriske dyr. De uddøde for over 65,5 millioner år siden, men genskabes nu af nogle af verdens bedste sandskulptører. Historien fortælles i form af enkeltskulpturer samt på festivalens enorme skulpturvæg, der er over 200 meter lang. Sønderby Sandskulpturfestival 2015. En verden i sand fra 1. juni til 25. oktober. Se mere på sandskulptur.dk.